sammen, og velkommen til denne her video. Ja, jeg har været i narkose, det er derfor, at det er lidt svært at sige noget. Ja, vi skal det her, hvad vil du helst sige? Ja, vi skal trække med at starte det første. Tage syltetøj eller rå pølsemix. Ved du hvad? Jeg råber pølsemix. Jeg skal ud og finde et vindue. Og nu skal jeg til at råbe pølsemix. Pølsemix! Og nu har jeg råbt pølsemix simpelthen. Og nu skal vi bare tage det næste. Sorry, der var lige noget ud. Ja, der står råb i Carrington og Sims bodyguard. Eller lægge et billede. Barnefoto ud på Instagram/video. Ved du hvad, jeg tænker at lægge videoen ud. Og vi stopper lige indtil jeg har lagt den ud. Og nu har jeg lagt min pige lige video ud. Den vil jeg gerne vise jer nu. Ja, og nu skal vi finde den næste. Læs en bog eller rens toilettet. Jeg vil helt klart rens toilettet. Og nu har jeg den her toiletbørste, og den skal jeg rense dernede. Og vi må lige passe på, at det ikke stopper vores egen afløb. Og nu igen har jeg renset det her toilet, og nu skal vi kigge på næste udfordring. Ring til Martin Hansen eller have undertøj på resten af videoen. Jeg vil helt klart ringe til Martin Hansen. Ja, nu helt klart, nu ringer jeg. Nu finder jeg lige Martin Hansen. Ja, nu ringer simpelthen. Nu må vi se, om han tager den. Hej, Mille. Hej. Vil du købe mine nye underbukser? Ja, det vil jeg gerne. Jeg skynder mig at komme hjem til dig. Ja, jeg skal lige sige, må det her klip godt komme på YouTube, det her? Det er ikke klip. Vi optager lige nu, at det er en udfordring, at jeg planen var, at vi skulle snakke med dig. Jeg vil gerne lige have vide, om det klip må komme på YouTube. Jamen, jeg ved ikke, hvad det er sådan et klip, du spørger om, Ville. Et videoklip. Og hvad er der på videoklippet? At jeg ringer til dig. Nå, det må du gerne lægge ud. Ja. Ja, farvel. Vi ses. Farvel. Ja, vi gør. Hej. Det var simpelthen min papfar Martin. Og nu har vi lavet den udfordring, vi fik hans tilladelse. Nu læser jeg Dans en fjollet dans, eller Vær Seema Carringtons tjener en hel skoledag. Jeg vælger simpelthen at danse en pinlig dans. Og nu har vi simpelthen fundet den sang, som jeg gerne vil vælge. Så vise jer, den kommer lige her. Og nu er vi færdige. Skriv i kommentaren, hvis jeg skal finde på flere idéer. Eller klask lige like og klask lige subscribe. Og ja. Og et link til min Instagram nede i beskrivelsen, så kan I gå ind og se den cringe video.
Adios.